Hermed en intro til Study Quiz for lærere. For at få den bedste oplevelse ud af det, så er det en rigtig god idé at lade ens elever installere den såkaldte Study Quiz app på deres telefon først. Så det vil altså sige, gå ind og lad eleverne gå ind og se videoen omkring, hvordan man installerer Study Quiz på ens telefon osv. Så de lige ordner det først. Og så når de har gjort det, så kan man så som lærer gå i gang. Og det man først, man gør, man starter en browser op i sin computer. Og her går man så ind og skriver Study Quiz. Sådan der. Og her der kan man så logge ind, og der logger man ind med sit Uni-login. Så skete der noget. Og så er man faktisk klar. Her kan man få en kort video om, hvordan man skal bruge Study Quiz her. Hvis ikke man synes, at den her video den er så god, så kan man tjekke den her video ud, som de studerende, der er bag Study Quiz, de har lavet. Og der er også en introduktion for eleverne, ganske kort hernede, som man kan læse, eller sætte eleverne til at læse, hvis man ikke gider at se min video igennem. Men ellers så lad os prøve at gå op her i som den første. Op under ens navn her, og der er noget, der hedder min profil. Så går vi lige ind. Her kan man tilføje et billede, hvis man har lyst. Man kan også tjekke, at den skole, man er tilknyttet, passer. Og så er det interessante det her over, at man kan vælge sin tilknyttede hold. Og der er det, at hvis man har sat ens elever til at hente Study Quiz-appen ned til telefonen først, før man ligesom er gået i gang med det her, så burde det ret sikkert, hvis ellers de har gjort det rigtigt, være sådan, at man kan finde de hold, man har herinde. Ellers kan det nemlig godt være lidt problemer med det. Som I kan se, så har jeg tilknyttet et enkelt hold, og jeg kan så gå ind og tilknytte flere hold, hvis jeg har lyst til det. Der kan jeg prøve at søge på et eller andet. Statistik B. Et eller andet hold, det kunne jeg tilknytte, hvis jeg har lyst til det. Og så videre. Det er jo selvfølgelig de hold, som man er interesseret i, at man gerne vil sende quizzer til, som man skal tilknytte her. Okay. Hernede, der kan man vælge, hvilke fag man gerne vil tilknytte, og det er som udgangspunkt de fag, man underviser i, man skal vælge her selvfølgelig. Og det foregår på samme måde. Okay, så lad os prøve at gå lidt videre. Lad os prøve at oprette en quiz. Så går vi altså heroppe i oprette quiz. Så kan man give sin quiz et navn, test, skrive en kommentar, hvis man har lyst, det behøver man ikke. Så kan man jo vælge, hvilke fag det skal være i. Så vælge matematik. Sådan der. Så kan man give den et nøgleord, og det kan for eksempel være et eller andet overordnet. Man kan det regneregler, for eksempel, hvis jeg har lyst til det. Okay. Sådan der. Så nemt at søge efter senere hen. Så skal man vælge niveauet. Her har man den mulighed, at man kan få eleverne til at få svar på, om det de har svaret rigtigt eller ej, når de vælger en af de muligheder, der er, en af de svarmuligheder, der er. Man kan også bare trykke på den her spørgsmålstegn, så kan man se, hvad der sker. Så kan man også vælge her, om quizzen her skal være privat, det vil sige, man kan nemlig dele den med andre lærere, som er på det her Study Quiz-netværk her, og det kan man så vælge, hvis man har lyst til, at den skal de ikke kunne se, så kan man så vælge at sige ja til det. Det kan man også se, hvis man kører musen hen over det her spørgsmålstegn. Så lad os lave et spørgsmål her. Og det kunne være et eller andet. Nu ændrede jeg lidt heroppe, så der står retterne og siger ki i stedet for. Skal man gange, før man adderer, for eksempel. Sådan der. Så kan man så det rigtige svar skrive her, det så være ja, nej selvfølgelig, og det forkerte svar, det kan skrive her, det kan så være ja.
Og så kan man selvfølgelig nogle flere svarmuligheder også, hvis det er det, man interesserer. Hvis man har brug for at tilføje en formel, altså i selve spørgsmålet, så kan man gøre det her. Man kan også tilføje medie, det vil sige, at man kan tilføje et billede. Det kan være en figur eller et eller andet, man har lyst til at sætte ind. Så kan man også trykke på den her skift til åbent svar. Så i stedet for at få de her fire valgmuligheder, så kan man altså så skrive et eller andet svar. Men det giver selvfølgelig flere med noget, noget mere, man skal læse igennem, hvis man sådan lige skal danne et overblik over, nogen har forstået det eller ej. Så det er nok den her, der er smartest. Så, og så er man ellers klar. Og så kan man bare sige opret quiz. Sådan der. Og så kan man så vælge, hvilket hold man vil sende den her quiz til. Og der skulle de hold, man så tilvalgte før, tilknyttede hold, de skulle gerne være herinde. Jeg kan så vælge det her hold, hvis jeg har lyst til det. Så her der kan jeg vælge, hvornår den skal offentliggøres. Et dato, tidspunkt, og så sådan en deadline. Og så trykker man simpelthen bare på send. Og så skulle den meget gerne dukke op hos eleverne derefter. Det er selvfølgelig klart, hvis man ikke har valgt at skrive noget her, så bliver quizzen, kommer quizzen ud til eleverne umiddelbart efter, man har sendt den. Men hvis man har valgt et tidspunkt her, så kommer quizzen selvfølgelig først ud til eleverne på det tidspunkt, man har valgt at, den dato, der er her. Okay, så lad os prøve at gå lidt videre. Mine quizzer, der kan man se de tidligere quizzer, man har lavet. Og kan gå ind og rette i dem, man kan sende dem igen. Og en af de andre smarte ting her, det er resultater. Her kan man gå ind og se, hvordan eleverne har klaret sig. Dels elever, men også efter elever og også på quizzer. Det giver mange muligheder. Og der er faktisk rigtig mange muligheder for at se på elevernes statistik, altså efter om de svarer rigtigt og forkert. Og så er der quizbiblioteket. Det er, hvor man har mulighed for at gå ind og se alle andre lærere, der bruger det her StudyQuiz, deres quizzer, og låne dem, eller kopiere dem, eller ændre lidt i dem. Og til sidst hernede har vi pushbeskeder, og der har man altså mulighed for at sende besked til en elev, eller til et hold. Og man kan skrive beskeden her, og så kan man vælge holdet. Jeg kan vælge mit hold her, og så siger jeg send besked, og så bliver beskeden sendt afsted til holdet. Det er altså en nem måde at komme i kontakt med sin elev på, også i stedet for at sende en sms eller et eller andet, eller en besked på lektion.